Fugning af gulvfliser. Til fugning kan du anvende Alfex Serafil 5 kolder ved fugebredder op til 5 mm og Serafil 10 kolder ved fugebredder fra 2 til 12 mm. Hæld pulveret op i spanden og tilsæt ca. 2/3 af den anbefalede vandmængde. Rør forsigtigt til pulveret accepterer vandet og tilsæt resten. Rør til du har en klumpfri masse. Gulvet fuges her med Alfex Serafil 10 kolder. Forbrug af fugemasse afhænger af såvel flisestørrelse, dybde og fugebredde. På alfex.dk kan du få hjælp til korrekt forbrug af fugemasse. Fugemassen påføres med et fugebræt diagonalt over fugerne, så fugemassen bliver presset helt i bund. Når fugemassen har sat sig, kan du foretage en grovrengøring med en hårdt opvredet svamp. Du skal arbejde diagonalt over fugerne til fliserne er rene og fugerne jævne. Sørg for at skylle svampen ofte. Et eventuelt fugeslør kan du fjerne dagen efter med almindelig eddike og vand i forholdet 1:1 eller med Alfex Syre A. Husk, at man kun må anvende syre på syrefaste overflader.